forestilling. Det er ligesom gymnasietiden. Det er, hvad er det for nogle 3 år, man går igennem, og hvordan har vi oplevet det? Måde at lave forestillingen på, det bliver jo mere elevens forestilling. Og det er jo det, det skal være. Det skal jo ikke være de voksnes. Vi har lidt mere frihed, for vi har lidt den her større tilbøjelighed til at kunne have noget at skulle have sagt. Ja, det bliver meget stereotyp, og det bliver meget overdrevet, men for at ligesom at vise, hvad er det her egentlig? Den er måske lidt mere frustrerende, fordi man ikke helt ved, hvordan det bærer derhen af. Men jeg tror på, at det ender med at samle sig til en forestilling. Here we go.